når man som ung menneske vælger at gå ind i det her uddannelse til at være noget for andre, så har man også, når man har været ude i virkeligheden, havde jeg nær sagt, nogle holdninger til, jamen der er nogle ting, der kan gøres anderledes. Der er nogle ting, hvor man som relativt ny, også nogen med noget erfaring derude, men siger, at jamen, vi kan godt ændre nogle ting, vi kan godt gøre nogle ting bedre. Og så har jeg i høj grad lært, at nu er det jo nogle år siden, jeg har været på skolebænken, at hvis vi oparbejder en gejst og en gnist til det, vi laver, jamen, så er der også et rigtig stort engagement i selve opgaven bagefter, når vi så sidder og skal løse opgaven. Så har jeg draget en erfaring fra vores egne input, eller input fra vores egne plejehjem her, fra de unge mennesker, som handler lidt om, hvad er det et af de store problemer, de ser, der er under opsejling. Og det handler jo noget om den kommunikation, der er ude på vores plejecentre, både mellem personalerne, men også fra personale til med borgere og pårørende og videre. Og det er jo en vigtig opgave, at vi får løst det. Og den gruppe, jeg sidder i, arbejder med netop det. Nej, det jeg egentlig blev nysgerrig på i den her proces, det var at få inddraget både min direktion og vores leder, vores chef. Der er også noget af det, vi arbejder med her, som andre faggrupper kan lære noget af. Og vi har jo i gang i et udvalgsarbejde omkring, hvordan skal fremtidens pleje kunne se ud i Vordingborg Kommune. Og der blev jeg nysgerrig på, om man kunne måske sammen her med socialskolen lave et miniforløb eller noget af det her, hvor man slår ned på nogle af de ting, jeg arbejder med, så det kan komme ud og arbejde rigtigt i vores kommune. Man kan jo vælge at sige, at det vi er igennem i dag, det er et teoretisk forløb. Man kan også vælge at sige, at det er et forløb, hvor vi går virkelighedsnært på udfordringerne ude i virkeligheden og taler om, hvordan kan man så løse dem. Og det gør vi jo på en god måde her, synes jeg. Vi starter op i helikopteren med de store armbevægelser. Vi kan det hele, og så skal det selvfølgelig snæves ned til, hvad er mulighederne så for at få løst den her løsning.